Det er altså en demonstration af Mente Marines automatiske flaps. Lige nu går vi, det er 7 knop. Vindforholdene er sådan 5-6 meter per sekund skråt forfra. Vi ligger på 1400 omdrejninger. Og vi kan se, at Menten siger blinker, det vil sige, at den ikke er aktiv. Nu trækker jeg RPM op til 2500, så den typisk halvplan. Glasgow State Airplane.